Astrologi er ikke bare noget, man lærer. Det er en livsfilosofi, et symbolsprog og en levende praksis. Derfor kalder astrologien også på fordybelse og åbenhed, og ikke mindst mod til at se sig selv og livet med nye øjne. På Astrologisk Institut møder du astrologien som en levende praksis. Her mødes faglighed, indre arbejde og gammel visdom i et rum, hvor noget helt særligt kan opstå. Mit navn er Louise Bonnich, og siden 2023 har jeg stået i spidsen for instituttet, som blev grundlagt af pionererne Irene Christensen helt tilbage i 1958. Vi er i dag den eneste astrologiskole i Danmark med et passioneret og dedikeret underviserteam, og vi arbejder tæt sammen om at skabe undervisning, der bygger på dyb faglighed, nærvær og som taler ind i den tid, vi lever af. På vores diplomuddannelse tager vi udgangspunkt i udviklingsastrologien. Det betyder, at vi ser horoskopet som et kompas, en nøgle til at forstå mønstre, livstemaer og de valg, vi står overfor. Et redskab til at skabe bevidsthed om vores indre processer med respekt for det enkelte menneske. Vi udvikler løbende både indhold og metode. Senest har vi skabt nye redskaber til horoskoptydning og integreret dværgplaneter og måneknuder i hele grunduddannelsen. Mange af vores forløb kan tages både on-site og online, så du kan fordybe dig uanset hvor du bor. Men det vigtigste er ikke kun, hvad du lærer, det er også hvordan du lærer. Hos os bliver du mødt med nærvær og nysgerrighed, og mange af vores elever beskriver instituttet som et varmt og inspirerende sted at være, hvor både astrologien og fællesskabet får plads. Så hvis du mærker en kalden, en nysgerrighed, eller længes efter et sted, hvor du kan vokse og fordybe dig, så skal du være hjertelig velkommen på Astrologisk Institut.